Held og lykke. Ja, lige måde. Goddag og velkommen til årets Chili Endurance Challenge her med mig, Papi, og min bror Spanky. Woo. I dag der vil vi forsøge os med denne pragtfulde frugt. Ja, det er en Trinidad Scorpion Moruga. Og det er en af de stærkeste, der findes i verden. Det er den verdens stærkeste. Der har faktisk været en diskussion om det var den stærkeste, og jeg har faktisk den overbevisning om, at der ubetinget ikke er noget, der slår den her. Nu må vi jo se i dag, vi er jo begge to forholdsvis nybegynder inden for chili-området. Jeg tænker på sådan lidt. Nej, prøv det. Ja, det var flot det der, ikke kammerat? Det er fint nok, det er råd til. Nu er du sjasket over det hele, mand. Det ligner lort på kameraet. Et shoutout til vores inspiration, Claus Winterhits. Det nye internet chili-fænomen. Det er lidt i hans ånd, vi gør det her. Og i dag, der vil vi selvfølgelig prøve at udfordre skæbnen med denne her, som er... Det er en Scorpion Trinidad Moruga, og den er købt hos phfrø.com. Der er masser af god chili derinde, så kig ind på den webside der, så vi kan finde noget godt. Vi har også nogle simple spilleregler, hvad der skal ske her. Man skal mindst tygge chilien 10 gange, inden man må sluge den. Og taberen af udfordringen er så den, der i dag enten rejser sig fra bordet først, eller drikker det her iskolde glas mælk. Vi er klar. Vi er klar. Held og lykke. Jeg er lige over. God kamp. Tak. Yes, det er jo en grøntsag. Pragtfuld frugt. Ja, så vi skal lige huske at rense den en gang her. Whoopsie. Og vi er af med stilken. Det er jo ikke det sunde jo. Værsgo, bror. Der er lige en til dig her. Og en god en til Spanky her. Det er guf det her, drenge. Det er jeg med på. Jeg vil... Mor. Jeg håber, jeg overlever. Ja, skål, chef. Dejlig frisk. Ja, den er god. Det bider ikke så meget. Den smager faktisk meget frugtig. Ja. Nej. Ja. Man skulle tro, at jeg havde set en sårpærse. Ja, jeg er god. Har I været på bakken nu? Nu ved jeg, hvordan han har det, når han har spist Pat Millie. Ja, jeg er god. Ja. Det er sygt, hver gang man trækker vejret, så er det bare som at trække ild. Respekt til Claus. Jeg giver op. Kom ind. Ja.
med mælk, tak. Den er god. Woo! Den brænder godt igennem, vil jeg sige. Den er god. Den kommer til at mærkes i morgen, tror jeg. Den er ikke en skid frisk. Ej, hvor er det sygt. En mælk til her. Jeg synes dog ikke, jeg synes ikke, den kan mærke så meget i ørerne, som de andre synes. Det er tværtimod. Ja. Jeg tror, min bror har det kritisk. Kim, jeg slog ham. Jeg sagde, jeg ville slå ham. Lillebror. Ja. Man får sådan en gussen opgasfornemmelse, fordi man gerne vil bøvs, men også gerne vil dulme varme. Mit mund er følelsesløs. Næste gang jeg går til tandlægen, sidder jeg sådan en kagel af, inden jeg skal bores, fordi du bliver dræbt fuldstændig imellem. Fuck, man. Hold da kæft, mand. Ja. Det kunne et frisk mængde til. Man får med rense ud i systemet, hva'? Ja, det gør man. Sådan en god overgang, det her. Forestil dig sådan en vulkan, og så bare smække læberne op. Og så bare sut lava ned i svælget. Og hold kæft, jeg har ild i gabet, mand. Vi har jo ekstra til over, så folk er sultne. Så går bare. Det gør jeg aldrig igen. Ja, det er god nok. Det bliver sådan en X-rated video, det her, på grund af, at det er slim og snot, mand. Ja, det må det blive godt, det her. Ja. Nå, jeg synes, det værste er ved at tage en ud. Eller er det? Den her video skulle have været stuerig. Vi skulle bare så holde facaden, mens effekten bare skulle æde os op indenfra. Vi var svage. Hvem vandt? Jeg vandt. Han var svag. Den mand. Det er rigtigt. Top kamp. Ja, det var sgu lidt skæg. Tak. Jeg kender en af vildt. Prøv at det syge er, det er, at effekten kommer efter 5 sekunder. Man sidder og gerne vil sige et eller andet, og du kan ikke.
Fordi at den bare æder dig op indvendigt. Munden er fuldstændig bedøvet. Vent lidt, jeg er nødt til at vente lidt, Sebastian, vente lidt. Min mave brænder rigtig vildt med nu. Det er 20 minutter efter indtagelsen af Morugaen. Der er vi sådan ved at komme os lidt igen. Følelsen i munden er ved at komme tilbage. Der er dog en ret brændende følelse nede i maven lige nu, som er lidt giftig. Vi fik pænt at vide af Claus også, at vi ikke skulle spise den før sengetid i hvert fald. Så fik man en rolig søvn. Den tror jeg så absolut på. For alle os, der har spist kebab med chili på, så bliver det sat i et helt nyt relief lige pludselig, fordi den her bombe, den tager altså livet af spædbørn og kvinder. Så pas på derude, ikke også? Vi er klar til runde 2. Sådan! Ja, nu her en 20 minutters tid efter, at vi har spist de gode chilifrugter der, så må jeg sige, ligesom min bror siger, det brænder sgu ikke så meget kajen mere, men dunken, den har sgu ikke så godt. Så tyndetur i morgen, den bliver sgu nok ikke for børn. Der kommer ild i kransen. Helt bogstaveligt. Der skal være mod males i porcelænet, du. Ring til 112. Ja, det kræver fandme assistance. Jeg skal en skumslukker med, mand. Det lover jeg for. Det er væk for børn. Så, men ja, til folk derude. Prøv. Prøv show.